Missionen i dag er at lave en rigtig koncert på OB Stadion. Fansene har ikke bedt om en koncert, men vores mission er at give det forsøget alligevel og vinde deres hjerter før rivalkamp mod Brøndby IF. Pisse fucking stor kamp. 15.000 mennesker kommer lige om lidt til at stå lige her bag os. Og den første hjemmekamp på Odense Stadion. Dem der kommer, de kommer ikke for os. De kommer for at se fodbold. Kører chancen færdig, forsøger og banker det ind! Det skal vi fucking gøre om på, det her. Når de går for den fodboldkamp, så skal de tænke, hold da kæft, hvor var ham Louis Chateau fed. Det er et fedt band. Det er grineren. Det er det, vi skal have dem til at tænke. Det bliver vores udfordring. Nailer vi den, er der kæmpe belønninger, kæmpe fucking achievements. Nailer vi den ikke, det er ikke godt. Det er bare ikke godt. Det er simpelthen en chance, vi bliver nødt til at gribe. Vi bor i det her skur, der er lige bag os. Klar anbefaling. Flyt et fucking skur. Fuck det hele. Det her, det er maskinrummet til at spille på orange scene. Det er det her skur her. Du skal ikke skue hunden på hårene her. Du skal ikke se bogen på coveret. Det her studie har vi fandme fået GAFA-nomineringer for bedste udgivelser. Og det har vi gjort på to af vores sange, som vi har lavet lige i det her studie. Lav det derhjemme, mand. Fuck det. Go with it. Gør det selv. Du kan sagtens. Du kan sagtens tro på dig selv, mand. Hvad fanden har jeg gang i? Hvad for nogle ting skal vi have med til vores show? Der er mange af jer, der skal jo telte. Og så vi har faktisk købt to fucking pop-up telte. Måske kaster vi det ud på publikum, måske kaster vi det ud på dig. Jeg har ikke helt gennemtænkt det nu, men det er hele vores koncept egentlig. Det er jeg ikke rigtig gennemtænkt. Vi klarer den. Det bliver skide godt. Måden vi skal prøve at næle den her fucking vigtige koncert. Hvordan forbereder vi os ordentligt til det? Jamen det gør vi ved at sætte fucking gearet op her. Og så øver vi koncerten i skuret. Du har ikke brug for det lokale. Du har ikke brug for noget. Du har brug for dig selv, mand. Tro på dig selv. Spørgsmål i kommentaren. Er det her en god sang, eller der mangler noget roligt i vores koncert? Og jeg ved ikke, om det er den her. Spørgsmål i kommentaren. Skriv det. Vi kan slet ikke bruge noget af alt det her lys, vi fucking har købt. Fordi det er om dagen, så folk kan basically ikke se noget som helst. I can't see anything, it's very bright here. Men vi tager det med alligevel. Fordi accessories, fordi så ser vi større ud på scenen. Det hele handler om size i det her. Vi skal virkelig fylde den her scene ud. Fulde setup lige her. Det er det, vi går ud og ture med. Det er det, vi spiller med. Ja, der er et lille problem. Er der et problem? Ja. Nå, den er ikke alt for stor. Fuck. Så dybt her. Nej! Altså, det er sådan... Ja, det er sådan en SUV, så jeg tænkte, det er jo stor nok bil. Nu kører vi mod Odense, så skal vi se, hvor stor bilen er. Så var det fint nok. Sådan der. Skal vi to med? Jeg håber kun. Skal I begge to med? Fuck, bro. Hej. Det er jo helt dig. Endelig får jeg ansigt på. Hej. Kabar. Ja, det er jo faktisk lidt begrænset. Okay. Det er jo godt nok. Og nu hvor vi ligesom på mange måder har nået vores mål på sociale medier. Vi er inde i skærmen, vi er på TikTok, vi er på Instagram. Og nu kommer den næste kæmpe store og vigtige move. Jeg kommer ud af skærmen, ud i den virkelige verden. Ja, okay, hvad er det lige, der foregår? Mit navn er Louis, og for lige godt et år siden begyndte vi at lave random koncerter, indtil vi spiller på orange scene. Vi lavede random koncerter i Bermuda-trikanten, ved en flaskeautomat, på Nordpolen, i Sahara. Alt sammen for at skabe os et følge for at vokse store nok, så vi kan spille på orange scene. Og nu er næste skridt kommet. Det er de rigtige koncerter på de rigtige scener, som den vi er på vej til nu. Okay, let's go. Jeg tror, vi er sat. Tilbage til videoen. Vi beviser lige nu, at du kan bo et fucking skur, du kan være en fucking nobody, og du kan spille på orange scene. Det er det, vi gerne vil bevise endnu. Vi skal spille før kampstart. Ja, men I holder her? Ja. Har I billet eller? Nej, men prøv at høre, vi er en del af underholdningen. Hey, Louis. Hej. Hyggeligt, hyggeligt. Mange tak. Jeg glæder mig. Banen er lige der, bro. Banen er literally lige der. Det er så fedt nok. Så hvor mange mennesker kunne der måske, hvis det går godt, lad os sige på den måde. Altså, du kan se på det sådan her. Totalt. 100? Hvad? 1000. Men det er nok ikke så mange, der kommer kvart og to. Holy shit. Det er en af dem, der i teorien har adgang, men
kommer ikke til at være det... så mange hernede af sikkerhedsmæssige årsager. Så du kan godt lige skulderen igen. Altså, det tryktest, der blev lavet på dig i forhold til at sende ud til fansen. Altså, hvis jeg nu siger random koncerter. Ja! Nej, mener du det? Ja. Ej. De kan ikke navne, men de vidste random koncerter, indtil du spiller på Orange. Ja, tak. Det havde de styr på. Ej, hvor fedt. Så siger jeg selv navn, så jeg vidste ikke, om det var for noget. Okay, det vidste jeg. Jamen, har I ikke hørt om det her med random koncerter indtil Orange scene? Er det ham? Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt. Det er skide godt. Sindssygt. Super. Vi ses. Ja, hey. Det er sjovt. Er I kvarter til showstart? Nu er det showtime, prime time. Vi skal have kufferten, så går vi mod scenen. Jeg aner ikke, hvor mange der kommer til at stå der. Men jeg kender vores ansvar. Vores ansvar er at skabe en fest, lige meget hvor mange mennesker der er. Og det kommer vi til at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for nu. Shit, man. Jeg er nervøs og klar. Let's go. Jeg vil nu tage jer igennem, hvad der skete, fordi det er ret spændende. Spiller sangen Hold Lige Kæft, som plejer at være den, der ligesom sætter festen i gang. Og der sker bare ingenting. Der er ingen reaktion. Så indtil jeg, okay, jamen jeg bliver nødt til at rethinke den her koncert her, eller så synker skuden. Midt i koncerten, så starter jeg bare fra scratch. Ja, det er mærkeligt, det er helt deroppe. Vi skal ikke stoppe nu! Vi skal ikke stoppe nu! Langsomt så begynder stemningen at ændre sig, og slutter simpelthen af i et fucking brag. Du kunne fucking teksterne! Du er for fucking amazing, bro! Okay. Yeah! Det fandme, at vi nailede den sgu. Folk klappede med, folk var glade, folk smilte glade, mand. Det er den bedste, man kan gøre. Tusind tak for at se med på vores YouTube-kanal her. Like, kommenter, det hjælper algoritmen rigtig meget. Og nu skal vi se kamp. Let's go. Sindssygt! Ja! Yeah!